Hej, jeg hedder Jan Irhøj, kommer fra Irhøj Studio. Jeg skal lige teste en guitarpakke, der består af en elgitar, der hedder Sant, og en lille forstærker her, hvor man kan sætte lidt boost på. Det er sådan en øveforstærker. Og jeg starter med den lyd, der er på den nederste pickup her, sådan lidt country-agtig. Og så kan man lave en blandingslyd mellem de to pickupper der. Og midterpickuppen. Og blandingslyd mellem de to pickupper der. Og så den øverste pickup. Marshall-stack, der står her. Det er en lille bit forstærker, men man kan altså alligevel godt få en boostet ud af den. Det kan vi lige slutte med her. Så kan den godt støje. Det er en lille pakke. Man kan godt få en rigtig god lille øvetid ud af det. Lege lidt med den. Altså en lille 5 watt forstærker og en guitar, der hører til her. Kig ind på danguitar.dk, så kan I se den. Og så skal man jo altid prøve sådan en guitar for at vide, hvad det egentlig er, man har med at gøre. God fornøjelse.